Hej, hallo. Jeg vil nu forklare opgave 20, som er på side 97. Opgave 20, den lyder, hvor mange forskellige rækkefølger er der af, når 4 biler skal holde i kø. Og det regner ud ved at bruge fakultet, så man siger 4 fakultet, som er det samme som at sige 4 gange 3 gange 2 gange 1. Og det bliver altså 24, som altså vil sige, at der er 24 måder, 4 biler kan holde i kø. Og i den her opgave har vi ikke fået at vide noget, for eksempel mærke på bilerne eller farver, og vi har ikke fået at vide, at rækkefølgen betyder noget, for eksempel hvis det nu var, at hvor mange måder er der 4 biler, der skal holde i kø, hvis den blå bil skal holde forrest hele tiden, så vil det jo være en anden opgave, også hvis der var en eventuel delmængde, så skulle vi altså bruge den formel, der hedder, som hedder, skal vi lige se, den hedder n divideret parentes n minus r, og r er altså delmængden, fakultet. Det er altså delmængden det her, og n er altså så variablen, fordi det varierer ud fra opgaven, ikke? Så der er p her, som er hændelsen. Men det skal vi ikke i det her tilfælde, fordi at der står nemlig ikke noget om nogen rækkefølge. Så fortvivl ikke. Så jeg bruger fakulteten i A'eren, og lad os gå videre til B'eren. Jeg var lige viske ud. Vinde på det. Ja, det er fint. I B'eren på side 97, der lyder det altså 6 forskellige farver skal lægges i en æske, og igen har vi ikke fået at vide, hvilke farver, eller om de skal lægges på nogen måde, så vi siger altså bare 6 fakultet, og som jeg viste lige før, så 6 gange 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1, og det bliver altså 720, som er et ret stort spring, selvom, altså, hvis man lige når man begynder at lære om fakulteter, så vil man ikke tro, der var så meget forskel mellem 4 og 6 fakultet, men det er der altså, for det her det bliver 720 måder, at 6 farver kan lægges i en æske. Det var så A og B, og så hvis vi går videre til sidst til opgave C, det lyder altså 12 fotos skal sættes i et fotoalbum, og ja, vi siger som sagt 12 fakultet, og det bliver, hold nu fast, jeg skriver lige op først her. Punktum. Eller talkomma, som man siger. Det bliver altså 479.1.600 måder, man kan sætte 12 fotos i et fotoalbum på. Og det er ret meget. Og normalt så ville man måske tro, at man kunne løse de her opgaver, især, man ville nok kunne løse opgave A med et lille fint tælletræ. Men det er altså her, hvor vi kommer op i de lidt større tal. Også bare kun altså et 12 fakultet, som man ikke ville tro var et særligt højt tal. Det bliver altså store tal, som det her op mod de mange tusind millioner milliarder kommer man hurtigt op på. Og der tager det i hvert fald mange dage, hvis man skal sidde og lave tælletræ til, hvor mange forskellige måder 12 fotos kan lægges i et fotoalbum. Så er det meget enklere at bruge fakultet, som altså er et udråbstegn bagved et tal, som så symboliserer det tal ganget med alle de tal bagved sig. Og man bruger aldrig 0, fordi at så bliver det 0. Så ja, altså de positive tal. De naturlige tal. Og hvis man nu kigger på for eksempel opgave 17, der er på side 96, det lyder, hvor at man skal udtage elementer, og rækkefølgen ikke betyder noget. Og man udtager en delmængde, som for eksempel er et element, så er det altså der, hvor at vi tager i brug af den formel, jeg viste dig før, hvor man skal sætte det op og dividere n med parentes n minus r fakultet.
hvor man så får svaret på for eksempel første element, og andet element, tredje element, fjerde element, femte element, nul elementer osv. Men det bruger vi ikke her. Her er det bare vigtigt, at vi bruger denne her. Ja, det er så det. Tak fordi du lyttede med. Farvel. For nu.